Den er 2 meter, ja. Tror du, jeg kan styre den? Ja, det ved jeg ikke. Den der kan jeg i hvert fald ikke styre, så flyver jeg. Ja, okay. Lagde du den ned? Den løftede mig. Ja. Den løftede sgu da også mig på et tidspunkt. Det var da helt vildt. Ja. Det skulle den bare fast, så let jeg bare. Ja. Det kunne ikke gøre noget som helst. Overhovedet ikke. Jeg tror bare, man skal have noget sikkerhedsudstyr. Jeg tror faktisk, jeg måske har brækket lillefingeren en lille smule. Hvorfor blev det brækket? Jeg tror måske knoglen lige har fået en lille... Det føles lidt sådan. Men hvor der handles, der spilles jo. Det er jo det. Det er jo det. Det er rigtig sjovt. Ja. Nej, den hopper af hjulet, og jeg ikke kan holde den. Er den hoppet af hjulet? Sådan. Nå, du får en udtalelse. Den anden vej, den anden vej. Den anden vej. Den skal lige hele vejen rundt, tror jeg. Yes. Mange tak. Jeg ved, man kan lege dem på timebasis. Lige nu tror jeg bare, de synes, det er sjovt. Ikke? Nej, den skal flyve. Den skal ikke gribes. Hvad for en farve er den på 2 meter egentlig? Den er også orange. Den er også orange. Den er også orange. Ja, hør det.
Da, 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 da.